just see when. Whee! This is good. Ja, gutter, nu står jeg nede i Chaos de Segura og er i gang med at lave vores første mark. Vi har to testdyrkninger, vi laver i år. Vi laver en på Finola og en på USO 31, og det er dels for at teste, hvad vi kan få ud af frøene med Finolaen, som er en frøplant, og med fibrene, som USO 31, det er den her, der bliver rigtig høj. Her på den her mark, der kommer I til at se, at der vil være fire såninger. Der kommer to såninger nu, og så kommer der så to såninger i potter, sådan her i det første hug, for vi kan se, hvad er forskellen på det. Derudover, så om cirka 4 til 6 uger, der laver vi en tilsvarende planting lidt længere ned, sådan vi kan se, hvad udbytte der bliver bedst i forhold til, hvornår vi dyrker de her ting. Det er rigtig, rigtig spændende. Det er samarbejde med en dansk landmand også, hvor vi prøver på at se, om vi kan udvide den sæson, der er for at kunne dyrke hamp, ved at kombinere det, vi har i Danmark, med det, vi har i Spanien. Og det er det, vi gør igennem Immunatur og vores store regionale samarbejde. Og det kan godt være, at det lyder stort for jer, det her. Men vi er altså en ordentlig flok, der går sammen om at gøre det her område til den europæiske hemp-hop. Og det betyder, at vi bringer det her område tilbage til den storhedstid, de har haft tidligere omkring hamp hernede. De har ekspertisen. Vi kender de ting, der ligger ude i fremtiden. Vi har samarbejde med Teknologisk Institut. Så nu kører toget, venner. Og til jer i kampagnegruppen, der vil jeg bare sige, det er jeres engagement, det er jer, der har vist jer, at, eller vist mig, at der er et behov for det her, og der har gjort det, at I 5 år har kæmpet for, at vi er sikre for, at vi har de planter, vi skal bruge, så I kan få jeres cannabinoider. Stay tuned, det kommer der meget mere om. 1, 2, 3.